Til at starte med skal vi kigge på James' fysiologiske data. James han er en ung mand på 20 år, og han er 185 cm høj og vejer omkring de 100 kg. Hans fedtprocent den ligger på 20, og det er inden for normalen for mænd omkring 20-39 år. Den skal ikke være højere, da han så vil blive betegnet som overvægtig. Dog skal man lægge mærke til, om han har mange muskler eller ej. Han har en hvilepuls på 55 slag i minuttet, hvilket heller ikke er så dårligt, da den skal ligge mellem 50 og 100 for at være okay. Han har en hæmatokritværdi, der ligger på 46, hvilket er over normalen, da det normalt for mænd er mellem 40 og 45. At han har en høj hæmatokritværdi i blodet, vil sige, at han har mange af de røde blodlegemer, og det gør, at han kan transportere ilt hurtigere rundt i kroppen. Men jeg vil sige, at han er i god fysiologisk tilstand. Som det kan ses her, er der blevet lavet en max power test på James. Det kan ses, at han kommer rigtig hurtigt op i max power, og derefter falder hans power drastisk, hvor at normalen, den grå her, den ligger mere gennemsnitligt. Allerede efter de 6 sekunder er han op på max iltoptagelse, og derefter falder den som sagt. Derfor vil han være god til noget, hvor man hurtigt skal bruge sin energi. Som det kan ses her, vises muskelfibersammensætningen, og han har flest af de hvide muskelfibre. Det kan vi se, fordi at hans hæmatokritværdi den er høj, og at han har flere af de hvide muskelfibre, det gør også, at han er hurtig til at arbejde i musklerne, og det kunne så også ses i powertesten, som der blev vist før. Det viser også, at han vil være god til noget sport, som der for eksempel står her sprint, eller at han vil være god til noget, hvor man for eksempel skal sprinte i intervaller. Og det kunne for eksempel være fodbold eller håndbold, hvor han også kan bruge sin hæmatokritværdi på 46%, hvor han kan være lidt mere udholdende, da der både er sprint og udholdende løb i fodbold. Der er også enkelte pauser. Så skal vi lave en arbejdskravsanalyse af James, og det er altså hvilke krav, der stilles til for eksempelvis fodbold, som jeg har valgt, at han skal. Det skal være på et hold med et par gange om ugen, hvor det er sammen med nogle drenge for at holde hans motivation op. Ved fodbold, der skal han gøre brug af aerob ATP-resyntese gennem stort set hele kampen, fordi han skal være udholdende, og den her sport, den er god, da han som sagt har en god iltoptagelse, som det kan ses på hæmatokritværdien. Udover det, der bliver vi nødt til at lave en springtest på ham, for at se styrken i benene, da vi ikke får nogen forklaring om hans styrke i benene, i hverken bilagene eller de fysiologiske forklaringer af ham. Herefter der kan vi lave en Kincom muskelkrafttest, der man her kan se, hvilken styrke der sparkes med. Da en fodboldspiller skal have meget styrke i benene, når der for eksempel skal sparkes på mål. For at sammenligne hans resultat, så bliver vi nødt til at se på, hvad kravene for fodbold er, og dermed bliver vi nødt til at sammenligne hans resultater i testen med for eksempel en professionel fodboldspiller. Han gør også brug af den anaerobe resyntese i fodbold, da der under kampen vil skulle foretages korte sprint via kontra, og det
kunne ses, at han var god til på grund af de hvide, hurtige muskelfibre. Han kan udnytte, at hans iltoptagelse er god, fordi en kamp den er lang, og han skal derfor kunne vare i lang tid. Derudover skal der også laves mental træning med James. Vi skulle herudover lave et træningsprogram for James, og i og med at han ikke starter helt fra bunden, behøver han da det virker til at have en nogenlunde form, hvilket kunne se på hans makspuls og så videre. Det første step er, at han skal melde sig ind i en fodboldklub, så han kan blive motiveret til at dyrke sport. Og udover den planlagte træning, kan jeg eventuelt tage sin cykel i skole hver dag. Og i det her træningsprogram, der er lavet, der skal vægten øges, jo længere frem vi kommer, og jo flere uger der er gået, plus intensiteten af cardiotræning i form af løb og cykling skal også øges, så det bliver hårdere med tiden. Derudover, der skal han, for at kunne være stærk i fodbold, styrke sin kropsstamme, som består primært af ryg og mave, så han får en god holdning, og derved også styrke i benene. Han skal lave specifikke øvelser til dette. Selvfølgelig skal han også træne armene, da han også bruger dem til at løbe. Den her træningsplan, jeg har lavet, hvor han mandag skal dyrke 1,5 times fodboldtræning, og tirsdag skal han lave let løb. Det skal ikke være ret hårdt i starten, og lidt styrketræning. Onsdag der får han lov til at holde fri, og torsdag der er der igen fodbold, og jeg har valgt at lave hold, så hans motivation kan blive bedre. Og fredag der laver han intervaltræning i fitness sammen med sine venner, igen for at forbedre motivation. Lørdag er der kamp, og søndag holder han fri. Og med tiden vil der nok være kampe flere gange om ugen, hvis han bliver god til det. Vi starter forholdsvis let ud for, at han kan holde sig selv i gang, fordi at en løbetur på 10 km 2 gange om ugen, det var ikke en mulighed for James. Det her træningsprogram det er også meget afvekslende, og derfor kan det være, at det er sjovere at motivere ham bedre. Den her type træning, det vil også gøre, at han bliver god, som han ønsker. De 3 former for træning, som han primært laver i fodbold, det vil være styrketræning, aerob træning, dog også anaerob træning til fodbold i form af sprint og kontraløb. Ved styrketræningsdelen i fitnesscenter, der vil han kunne ændre sin fibertype sammensætning, og dermed vil han også kunne styrke musklerne. Det vil føre til eksplosivitet, hvilket er ret gældende, når han skal sparke til bolden i fodbold. Det vil på den måde øge hans fysiske kapacitet. Under den her styrketræning, der vil blive dannet flere tværbrugscykler, som sagt gør musklen stærkere. Ved den anaerobe træningstype vil han kunne øge kontrollen af centralnervesystemet og præcisere sit spark. Dette sker, fordi at der sendes nerveimpulser afsted, altså flere af dem. Det gør også, at musklen igen bliver stærkere, og udover det, der vil det give ham udholdenhed, i og med at kroppen den arbejder længere tid uden ilt. Det vil også føre til kapillærtæthed, hvilket vil gøre, at kroppen kan arbejde længere, da blodet ikke løber så hurtigt tilbage til hjertet fra musklen, efter den har været i gang. Ved den aerobe træning vil James øge hans slagvolumen, hvilket gør, at der bliver sendt mere blod og ilt rundt i kroppen, så musklen den kan arbejde bedre.